hovedspørgsmål, vi nu vil forsøge at besvare, det er, om der er penge at hente i et godt naboskab. Det er det, der mit indlæg vil handle om. Og modsat nabokrige, som Henrik var inde på, så vil jeg tale om naboer, der nu skal prøve at finde ud af at samarbejde. Fordi samarbejde, det er noget, man kan tjene på. Hvorimod krige, det er noget, som koster. Det er hvide øjnene. Jeg tror, mange af jer har set filmen Naboerne med John Price og Ebbe Rode. Har I set det, nogen af jer? Der ser jeg, hvordan de efterhånden bruger alle deres ressourcer på at bekæmpe hinanden. Krige er dyre, så hellere producere end at slås. Det, som mit indlæg udspringer af, det er et stort forskningsprojekt, jeg er leder af, som handler om tillid. Og det udspringer igen af noget, der kaldes social kapital. Social kapital er sådan et mere abstrakt begreb, som handler om at samarbejde. Det betyder egentlig, hvor gode er vi til at samarbejde, uden at skrive tingene ned. Det vil sige, hvor gode er vi til at gøre tingene, samarbejde, uden at have en advokat på. Uden at skulle skrive alting ned hver gang og skrive og kontrollere hinanden og sikre sig mod at blive snydt. Det er social kapital, altså evnen til at samarbejde, uden at skrive tingene ned. Og der spiller tillid formodentlig en helt afgørende rolle. Så mit argument, det jeg vil fremføre i dag, det er, at tillid er forudsætningen for det gode naboskab, for evnen til at samarbejde med sine naboer. Lad os lige lave en nabotest. Forestil jer nu, at I er ankommet til et nyt kvarter, og har fået nye naboer. Og I inviterer den nye nabo indenfor. Ja, værsgo. Kom indenfor. Velkommen. Hyggeligt. Og lad os lige afprøve, om den nye nabo er til at stole på. Nu vil jeg lade mig falde bagover, og du lover at gribe mig. Okay. Det giver du mig dit ord på. Okay. Okay, godt. Ja. Tak for det. Jeg siger tak til en ny nabo. Han er god at samarbejde med. Ham kan man stole på. Forestil jer nu, at I også møder naboen til den anden side. Og den nye nabo har så bemærket, at I har en trailer. I har lige købt en ny trailer, som står udenfor og stråler i solen. Naboen, den nye nabo til den anden side, spørger så, om vedkommende lige må låne traileren til at fragte et eller andet. Hvad siger I? Vi siger vel ja, er det ikke rigtigt? Man tager bolden til at sige ja, man vil gerne være flink og rar. Og, naboen er glad, triller afsted med traileren. Problemet er bare, at traileren dukker ikke op igen. Naboen glemmer at levere jeres nye trailer tilbage igen. Hvad gør vi så? Går ind og banker på. Og naboen siger, undskyld, ja, traileren står et andet sted, jeg skal nok hente den, og så videre. Der går nogle dage, der sker ingenting. Efterhånden går det op for jer, at den anden nabo ikke har tænkt sig at levere traileren tilbage. Den er faktisk stjålet. Han har stjålet jeres nye trailer. Det er rigtig træls, ikke? Rigtig træls start på det nye naboskab. Og hvad gør man så? Man går vel ind og banker på igen, skælder ud. Og det er ubehageligt. Det er de færreste, der bryder sig om at blive skældt ud ansigt til ansigt. Og hvad kan man ellers gøre? Man kan også fortælle de andre naboer. Er det ikke rigtigt? Man fortæller de andre naboer om, at den nabo der har man lånt sin nye trailer, og vedkommende har stjålet den. Og det vil jo gøre, at den nye nabo til den anden side får svært ved at låne ting af de øvrige naboer i fremtiden, og også af en selv for øvrigt. Det er rigtig, rigtig træls, det jeg kan se. Nu kommer ind i en hel masse bøvl. Så man kan sige, at den ene nabo er ligesom god at samarbejde med. Den anden nabo, det var en dårlig start på det fremtidige samarbejde. Og det kan udvikle sig til en nabokrig. Hvad kunne man også gøre? Man kunne også overveje at hyre en gorilla. Leje en gorilla. Hvad koster en trailer? En ny trailer. 4-5.000. En ny trailer, ikke? Hvad koster det at lege en gorilla? Altså,
En menneskegorilla, hvad koster det? Hvad koster det cirka? Jeg vil gætte på, at det er i det samme lav. Det er også deroppe omkring, hvis man skal have en, der dur til sit arbejde og kan skræmme naboen, så at naboen enten finder traileren frem igen, eller betaler det, den koster. I kan se, det er en rigtig træls ting, man kommer ind i her. Og det, der egentlig er sket, det er, at den onde nabo har brudt sit ord. Han holder ikke sit ord. Har misbrugt ens tillid. Tillid er forventningen om, at den anden holder sit ord. Tillid er grundlæggende en forventning, at den anden overholder en uformel spilleregel, og det vi også kalder en norm, i det her tilfælde at levere traileren tilbage. En samarbejdsnorm. Og det er rigtig træls, når det ikke sker. Det går ud over ens velfærd også. Man bliver i dårlig humør simpelthen. Sover dårligt om natten. Så her er noget, der er vigtigt. Og det, som meget tyder på, er, at tillid i den her forbindelse kan være med til at forklare et lands rigdom. Og det er egentlig også det, som først motiverer hele det her forskningsprojekt, det er, hvorfor er vi så rige, som vi er i Danmark? Det er der mange, der undrer sig over, at det er så velfungerende, og det er så rigt, som det er. Hvis man kigger på det, og det har økonomerne jo gjort, de har regnet på, hvor rigdom kommer fra, så er det sådan, at cirka halvdelen af et lands rigdom kommer fra arbejdskraft, og det vil sige uddannelse. Hvor veluddannet er en befolkning? Halvdelen af et lands rigdom fra arbejdskraft. En fjerdedel af et lands rigdom kommer fra kapital, altså fysisk kapital, det vil sige et rådhus, alt det man kan røre ved, biler, veje, fabrikshaller, broer osv., biblioteker, hvad ved jeg. Men den sidste fjerdedel af et lands rigdom kan økonomerne ikke forklare. De aner ikke, hvor det kommer fra. Og her er det, at vi siger, jamen måske den sidste fjerdedel skyldes og kommer fra tillid til stedværelsen af tillid i et samfund. For hvis der er høj grad af tillid, også i forhold til nye naboer, man får gang i et velfungerende samarbejde lige fra dag 1, så kører det. Og man behøver ikke kontrollere hinanden, man behøver ikke bruge en masse ressourcer på at bekæmpe hinanden. Så sparer man en masse ressourcer. Og det er faktisk sådan, at Danmark, vi danskere, er verdensmestre i tillid. Det har vi så været inde og måle på. Vi har for eksempel spurgt folk i en lang række lande, mener du, at man kan stole på de fleste andre mennesker? Og så svarer folk ja eller nej. Og her er I også for eksempel en fremmed nabo, man møder første gang. Så svarer folk ja eller nej. I Danmark svarer 78 ud af 100 mennesker, de svarer ja. Vi stoler på de fleste andre mennesker. Det er verdensrekord. Så hvis der skulle afholdes et VM i tillid, ikke i fodbold, men i tillid, jamen så ville Danmark få en stor skinnende guldmedalje hængt om halsen. Vi har 86 lande på vores tillidshitliste. Det lavest rangerede land er Brasilien, som ligger og roder med omkring 3% social tillid. Det vil sige, 3 ud af 100 svarer, ja, vi kan stole på de fleste andre mennesker. Lige efter Danmark, der kommer de øvrige skandinaviske lande, Norge, Sverige, Finland, og så kommer Holland på 5. pladsen. Men vi finder altså enorm forskel mellem lande. Og det kan måske være en forklaring på, hvorfor vi er så rige i Danmark, som vi er. Vi sparer en masse bøvl, vi sparer en masse transaktionsomkostninger, som det så fint hedder. Godt. Hvor kommer det så fra? Og det er det store spørgsmål for øjeblikket. Og kan man forstå, hvor det kommer fra, jamen så kan man bruge den opskrift i andre lande, som ikke har så meget tillid. Så det er det, vi arbejder på for øjeblikket. Det vi kan se, det er, at Danmark har meget velfungerende formelle institutioner, altså nedskrevne regler, hvor vi så går til retssystemet, hvis vi bliver uretfærdigt behandlet, og den rigtige vinder retssagen. Vi har altså fravær og korruption, og det er noget, som alt tyder på, at det er meget vigtigt for et lands tillid. Så det er sådan nogle formelle regler, der bliver overholdt. Og så kan I sige, at tillid er egentlig en uformel spilleregel, som også er meget vigtigt ved siden af alle de her formelle regler. Det er noget, som I vil se dagligdagen er gennemsyret af. Og bare det at kunne gå ind og fortælle naboen en vittighed, det er et eksempel, synes jeg. Glimrende vittighed, altså en
eksempel på den høje tillid i Danmark. Den nye nabo. Altså, du kan du godt fortælle mig en vittighed om Lars Løkke. Er det ikke rigtigt? Eller, hvad ved jeg, nogle af vores statsledere, eller... Det er da ikke udelukket. Men i visse andre lande, hvis man fortæller en vittighed om statslederen, diktatoren, jamen så er man væk næste dag. Og jeg har for eksempel en kinesisk kollega, som levede i Kina under kulturrevolutionen, under Maos styret. Han havde tilfældigvis en nabo, som havde fortalt en vittighed om Mao. Det var sådan et eller andet med, at Mao ville kunne gøre det bedre, hvis han havde haft en anden kone. Altså helt uskyldig vittighed. Og det var så kommet myndighederne for øre, og han blev så afhentet og blev tortureret. Noget så forfærdeligt. Og under tortur måtte han så remse navnene op på alle sine medsammensvorne. Og så nævnte alle de navne, han kendte, deriblandt den kinesiske kollega, som så tilfældigvis var nabo til ham. Så han blev så også underkastet tortur og skulle også igen nævne navnene på alle dem, han kendte. Og sådan fortsatte det jo. Og I kan se, i sådan et system bruger man mange ressourcer på at kontrollere befolkningen og på at bekæmpe opposition. Det koster det hvide ud af øjnene, og i det hele taget, det er ikke særlig sjovt, vel? Det går ud over ens trivsel. Godt. Men alt det her bøvl, vi sparer, det er argumentet. Det er hovedargumentet. Og I kender også vittigheden om advokaten. Kender I den, hvor en mand går ind til advokaten og spørger, hvad koster det at gå til advokat? Så siger advokaten, det koster 1000 kroner i timen. Undskyld, jeg siger i den her video, der siger han 1000 kroner per spørgsmål. Der stander sådan, 1000 kroner per spørgsmål. Nå, siger manden, er det ikke sådan lidt dyrt? Nej, det synes advokaten ikke, det er. Og siger advokaten så, hvad er så deres tredje spørgsmål? Og I kan se, alt det her, det sparer vi, når vi får gang fra start af et velfungerende samarbejde. Så det, vi kan bruge alt det her til med tillid, det er at være bevidst om den i dagligdagen. Det gælder om at være bevidst om den, og så også fastholde den, og gerne få endnu mere af den, fordi det er virkelig noget, der batter noget. Og Lenin sagde engang, I kender hans berømte ord, han sagde engang, at tillid er godt, men kontrol er bedre. Og det vil jeg omskrive. Jeg vil sige, kontrol er godt, men tillid er billigere. Det er simpelthen en billigere måde at køre samfundet på, så det gælder om at trykke på tillidsknappen. Svaret er, at det gode naboskab, det er der penge i, når det kører på tillid, når vi bruger den tillid, som vi kan observere, danskerne er verdensmestre i. Det gælder om at trykke på tillidsknappen her i tillidssamfundet Danmark. Vi har en enestående ressource. Det er det danske guld. Og det gælder om at være bevidst om det og udnytte det i dagligdagen, på arbejdspladsen, overalt. Godt. Tak.